se os. Okay, så vi har 2 skål hver, så vi hælder dem lige op. Vi hælder lige mange op. Men efter vi har gjort det, så forklarer vi lejen. Ja. Okay, vi har, der er lige mange i. Eller sådan noget. Og så har vi lige 2 glas mælk her, fordi de er ekstreme. Ja, der står de dårligt. Og de er altså helt røde. Ja. Okay, og challengen går sådan ud på, at vi skal spise alt den her op. Og den, der har spist flest vinder. Ja. Og man taber, hvis man drikker mælk. Ja, man taber, hvis man drikker mælk. Inden at man har spist alt. Lad os gå. Ej, jeg fik lige noget chili på. Jeg gør lige snart. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1, go. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal. Den har man kaldt ikke med. Nu bare vi lige at komme en ekstra her i. Ej, det kan jeg ikke mere. Kan du lægge mere? Man sveder. Og det brænder. Det er virkelig varmt, så man begynder aldrig at få det helt varmt. Kan man dø af det her? Tror jeg. Det håber jeg i hvert fald ikke. Gud, der var slemmere. Ej, hvor du hurtig. Nej, Laura. Ej. Jeg var virkelig meget lyst til at bare drikke det der mælk. Ej, du kunne snart aftensmad over. Vores pizza bliver virkelig stærk nok. Jeg kan godt lide, at du sidder oppe på min seng, og så sidder nede på gulvet. Ej, Laura! Hvad? Du er ved at vinde. Ja, jeg vinder. Du skal også lige tykke af manden. Jeg vandt! Woo! Hvor jeg ved, hvad jeg havde tilbage. 1,5. Jeg vandt! Woo! Hvor jeg
Vi må gerne drikke mælk nu, ikke? Mm. Det ved vi ikke, om vi må, men vi gør det alligevel. Det hjælper faktisk. Godt nok. Mine læber. Hold da helt op. Værste challenge ever. Ja, det kan godt være lige igen der. Se det bare. Ej, det kan godt være. Måske. Ej, det er som om, det bare brænder på læberne mest nu. Hvorfor hjælper det ikke? Det hjælper, når man tager det ind, men så hjælper det bagefter. Mine læber er det værste lige nu. Inde i min mund brænder det, men ikke sådan. Mine læber brænder. Sådan brænder. Det kan have gjort ondt. Ja. Det var så den challenge. Ikke prøv det. Ikke prøv det. I hvert fald ikke, hvis I er dårlige til sådan nogle stærke ting. Hurtig info, aldrig køb de her chips. Nej. Over det her, ikke? Ja, så skal I tage noget sodavand, for det hjælper. Det hjælper. Meget mere end mælk. Ja, det troede jeg faktisk ikke. Det. Jeg ved ikke, hvad det er. Nå. Ja, det er den video, guys.